Hej folkens. Hej folkens. Velkommen tilbage til postboksen på Robben Samse. Yay. Så ja, vi har modtaget en masse nye breve, og vi har åbnet dem op, og nu vil vi vise lidt diverse ting, som der er kommet med i brevene. Yes. Det skal som sagt som altid siges, at vi tager og åbner dem alle sammen, kigger på det hele, og så og vælger vi... Og læser det hele igennem også. Og så vælger vi nogle diverse tegninger og så videre, som vi synes, der var rigtig flotte eller spændende. Eller sjove. Og viser dem frem. Jeg synes egentlig bare, vi skal starte med at vise alle tegningerne faktisk. Ja. Sådan alt. Oh shit. Der er mange. Alt. Det går nu en stak. Ja. Og så vil vi nok også lige vise et rigtig lille sjovt brev her. Ja. Der var nemlig en, der havde lavet det her brev. Og vi synes, det var enormt sjovt, for vi kom til at flække grin. Fordi vi læser det jo bare op. Der stod netop. Som Rita, er du ikke sød at sige cookie? Og så sagde hun... Så ser hun så bagefter, cookie. Ja. Og så der står så også cookie, punktum, og så står du bagefter, lige efter det står der, tak, det var rigtig sødt, du ville sige det. Og det var bare, vi grinede bare, for det var sådan, jeg sagde det faktisk. Ja, og jeg har slet ikke tænkt på det andet, der stod bagefter. Så det var rigtig sjovt, at du sådan ville flække lidt og grine af. Ja. Der har vi en masse diverse tegninger. Her har vi mig. Den giver Sorita mig og Sorita som buts, og jeg giver Sorita en blomst. Og så er Sorita sådan, yay, jeg er glad. Man kan godt se, hvem der er med. Du har brillerne. Jeg er den lange but. Oh. Så har vi den her. Hvor der så står, at jeg siger, special for det vinter. Og så siger du, jeg har bare fået kul. Oh. Jeg har bare fået kul. Og så har du fået sådan en fin blokke. Det er sådan Oliver. Så det var sådan en flyve, der kan være noget smidt i det hele. Men med en diamant but. Og jeg er ligesom My Little Pony. Har du også overvejet baggrund? Det var sådan en masse ja. Smiley'er, eller omvendte måger. Det er det måger, der er kawaii smiley'er. Så vi har fået en lille kreativ indslag med lidt tape. Ja, der er en, der har tapet vores navn bogstaveligt. Ja, bogstaveligt har han tapet vores navn. Nu kan man så godt se, at der står... Samse. Nu kan man se, Samse. Så Robin, jeg går lige det der kreative med at sætte papirerne sammen på den måde der. Lige ved id. Så det, der har vi fået også. Og den her, den er også sjov. Du gjorde det faktisk. Hold op. Okay, prøv at se, Frans. Der står ven om. Ven om. Og så gjorde jeg søske det igen. Jeg gjorde det to gange. Ven om. Den er så ond. Jeg gjorde det to gange. Nå ja, den her også. Det er en onde kamerinumse, som der vælger at spise mig, og han er i gang, den er bare nom. Og så rydder sådan, kamerinumse. Og jeg er bare, hjælp. Det er virkelig bare sådan en ondskabens numse. Jeg har aldrig set så dyster ind før. Det er synd for os. For mig hedder det ikke for os. Det er ikke for dig. Du bliver ikke spist. Jeg synes, så har jeg også fået nogle billeder af nogle to misser. Ja. Og lige sådan noget yang og yang, fordi de er sådan lidt runde. Eller så de har dannet den der runde cirkel. Det er sådan lidt sjovt ud. Ja, det er også givet noget kattelegetøj. Det er lidt sjovt, når I selv har givet, når I selv har katte. Ja. Og det er sådan yang yang nærmest. Det er mega nice. Det er mega nice. Så der var også lidt til lady der. Det var en Asmi, den kan vi vente med. Nå, den der, det var nice. Ja. Og så har vi også den her, den er også lidt sjov. I kender nok godt Slice-serien, som man i hvert fald også meget tydeligt kan se i Robin Kaja. Hvis I ikke kender Sly, så kig på min kanal på Robin Kaja. Jeg har en hel serie, hvor jeg har spillet 2'eren, 3'eren og er i gang med 4'eren. Ja, og så kan du så se, at han sniger sig over til mig, hvor jeg så råber, hjælp Sly, eller sådan noget. Og så kan jeg ikke helt se, hvad der står der, men man kan i hvert fald se, at jeg er efterlyst ifølge det der billede. Og så er det sådan, jeg redder dig, nej, den er for... Det er ikke jeg helt læste, hun sådan, og bare... Dum. Og det var den der typiske lyd. Det er mega nice. Ja, og den her, den er altså virkelig fed, folks. Den er virkelig fed, den her. Nå, det er den der. Ja, der står åben. 3D-numse! Kavaj-numse! Så når man åbner papiret, så springer den sådan frem. Det er mega fedt lavet. Det er mega nice lavet. Ja, det var sådan helt wow. Jeg var helt overrasket, da den kom. Ja. Nå ja, så har vi
Så har vi vores Pixelmon starter Pokémoner. Og noget det vi rigtig godt kan lide, det er at man kan se at det ikke er tegnet af. Ja. Og det er noget af det som vi har faktisk opdaget, der er rimelig mange der gør. Nu kan vi lige så godt lige sige det, fordi vi synes det er lidt ærgerligt hvor mange der er der egentlig sender tegninger til os, hvor man kan tydeligt se at de bare har sat dem op mod papir op mod en skærm, ikke? Så direkte tegnet efter. Ja, og så altså, tegnet vores logoer for eksempel, og så bare sat dem op af en skærm. Det er ikke så fedt. Og det er også derfor vi synes det var ret fede, fordi de faktisk er nogen, der har prøvet virkelig at tegne dem her helt. Du kan godt se, at den ikke er tegnet af en skærm, men det ligner 100% stadigvæk godt. Man kan godt se, altså, sådan, det er okay sådan at så se, hvordan en figur ser ud, og så lige tegne ved siden af. Ja. Men ikke tegne sådan under som et underlag, det er jo ikke sådan. Nej. Originalt. Men det er i hvert fald vores start-pokémoner i Pixelmon. Som er rimelig godt farvelagt. Det er rigtig nice. Og som er rimelig godt farvelagt. Mm-hmm. Så har vi også en som Ritas Kawaii Numse, som der er på ferie i Hawaii. Ja, i Hawaii Kawaii. Og det er så som Ritas Numse, er så åbenbart ret stribet. Den er ved at blive lidt ristet. Det var den der, du godt kunne lide. For den skider over det hele. Ja, det er som Kawaii Numse, der sidder og skider over det hele. Bare fis. Fis. De sidder alle sammen og prutter. Sådan mega ulækre Kawaii Numse. Og så har vi den her. Den er også sød. Den er mega nice. Ja. Yeah. Og det er sjovt, hvad står der? Kan du lide mit hår? Ja, det står der hele tiden siger. Og det sjoveste er, at den er vist taget fra en opgave. Ja, der er en, der har lavet en opgave på skolen omkring noget... Sund mad. Noget projekt sund mad. Der, det var ikke så godt, at du har... Du skulle måske have lidt mere med i skolen der. Ej. Så har vi den her. Der er en, der prøver at tegne også, og jeg ved ikke helt, hvilken episode det er fra, siden jeg sidder med et headset på. Er det fra... Det kan også godt være, at headsetet bare er tilføjet. Og så kan det også gøre forhold til, at det er sådan fra et livestream. Det kan godt være Outlast eller fra et livestream, ja. Ja. Og det er en 10-årig, der har lavet det. Det er rimelig godt lavet. Mm-hmm. Det vil jeg i hvert fald sige. Fortsæt til god arbejde. Jeg ville ikke engang kunne lave sådan noget der som 10-årig. Jeg havde en meget tegnefilmstil. Ja, det havde du. Det er rimelig flot. Det er faktisk ret godt lavet. Og den er den også sød. Det er med direkte farver, det sådan passer helt vildt godt. Det er mig og Sammy, som kommer ind om sig. Ja. Og vi har forskellige farver og det hele, og det ser mega nice ud. Mm. Det kunne vi rigtig godt lide. Den er også sød. Den er lidt sjov. Den har bare sådan en lille ansigt. Og så har den lidt creepy øjne på en måde. Nå ja, så havde vi også et brev også, som jeg synes var lidt nice. Det var altså et rigtig sødt brev. Det var et sødt brev, vi vil ikke rigtig læse det. Jeg ved ikke, om vi vil læse det op som sådan. Eller skal vi det? Skal vi det? Jo, lad os det. Vi kan godt læse det op. Det er fordi, at meget tit, der kan vi godt have... Eller, okay, lad os lige læse det op. Hej, jeg er Simrita Robin. Jeg er en pige på 12 år og ser jeres videoer. Det lyder lidt underligt, men jeg ligger altid om aftenen under min dyne og kigger på YouTube, der er kommet en video. Jeg kan bare ikke lade være. Jeg er helt vildt fan af jer. Altså, rigtig fan af jer. Jeg håber, I bliver glade for de gaver, jeg giver jer. Bare rolig. Jeg vil ikke drille alt muligt med det med edderkopper og Robin Nørd og alt sådan noget der. Nej, nej tak. Jeg vil ikke sige sådan noget til nogen som jer. Med venlig kawaii hilsner, Laura. Og med det vil vi faktisk også sige en ting, det er, at der er nogle personer, der kan have en vis tendens til at have på en af os. Ja, og så nærmest sidde og sige, at min elsker som Rita, fuck Robin, eller fuck som Rita, hun er dum, og Robin er min bedste, eller sådan ja, noget. Ja, det er sådan lidt, vi er jo Robin samtidig, så vi vil jo altid lave videoer sammen. Ja, der er vi et par, og det er sådan noget, det er ikke så fedt at få at vide nærmest, som om, at når vi havde Robin, og vi kunne lige som Rita, eller vi havde fordi som Rita. Fordi uden os ville der slet ikke være nogen Robin samtidig, ja, jo. Vi er sammen om det. Yes, og så også at lad os også bare sige, at brevet også fik os til at smile. For jeg synes, det var mega sødt, der med at fortælle sådan, hvordan vi ser videoerne, og hvor meget vi glæder os til det, sådan, det er mega sødt. Ja, det kunne vi rigtig godt lide. Så det fik os til at smile. Så ja, bare en tip er, hvis I sender os brev, så lad være med at sidde og skrive. Og tage hensyn til kun den ene. Ja, sådan at vi er to personer, vi er ikke en. Ja. Men det er selvfølgelig okay, at så kunne lide mig mest. Og det er mere mig, ikke? Havde vi flere Asmisk? Der er i hvert fald det her. Nej, der var også to Asmisk. Altså. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad jeg havde. Jo, der var også Asmisk der. Havde I været til dem også? Ja, den tog vi også. En af dem. Hvad er jeres yndlingsdessert? Nå ja, det er rigtigt. Det er rigtigt.
Og det er fordi, vi har, jeg tror faktisk aldrig, vi rigtig har haft et spørgsmål, hvor det direkte står, hvad er jeres yndlingsdessert? Vi får altid at vide, at sådan noget som, hvad vores yndlingschokolade er, eller yndlingsslik eller sådan noget, men direkte dessert, der er jo meget. Jeg kan sige, min yndlingsdessert var i den her skål lige før. Og det var is. Jeg elsker is, og det gør min familie generelt. Mig og min far er ret store og sådan ret sådan isspiser. Det med mig og min far kan godt med en lille smule hjælp fra min lillebror. Vi kan godt æde en hel liter is på en lørdag aften, så ja, vi er nogle rigtige isspisere. Det er vi rigtig vilde med. Og så er der så mig. Jeg er selvfølgelig ikke sådan den rigtige dessert-type. Men altså dessert elsker, men jeg kan rigtig godt lide is også. Især sorbet-is. Efter jeg spiste partys-is, jeg bare begyndte at få et større kærlighed til is, har jeg mærket. Hvad hvis du kunne vælge at få den der belgiske chokoladekage? Belgisk chokoladekage fra Jensens Spøfhus. Den er lækker. Den er også lækker. Det skal vi prøve at lave, vi har. Det skal vi prøve at lave, det der. Har vi det? Nej, men vi skal da prøve at lave sådan noget en stil. Åh, det kunne være lækker. Så chokoladekage med sådan noget chokolade, der flyder. Stay tuned. Men ja, jeg har det sådan med desserter. Jeg kan rigtig godt lide sådan chokoladeretter. Jeg kan også rigtig godt lide muffins. Det er undrer mig, at du kan lide chokoladeretter. Jeg kan godt lide muffins og is. Det er nok noget af det, sådan, jeg rigtig godt kan foretrække. Og så kan jeg også godt lide sådan noget som creme brulee. Så har vi den sidste askmis, som er kommet med. Eller som vi valgte til med det mere. Der er rigtig mange askmis, vi har svaret på os mange gange, så den tog vi ikke med. Og det var, hvilken slags nudler er jeres yndlings? Så den har vi ikke haft før. Nej, egentlig ikke. Min yndlingsnudler er som regel Tom Yum, og meget typisk den pakke, de her, der hedder Yum Yum i de røde pakker. Tom Yum, det er den der meget typiske rejenudler. Ja, dem er vildt. Og så er de altid sådan rigtig stærke i forhold til de andre. Jeg kan så godt lide, de er ikke stærke længere, de har lavet dem om. Nå. Men jeg hælder så chilikorn i, sådan så det faktisk begynder at blive så stærkt, så det begynder sådan at gøre ondt i munden. Det er mega nice. Oh my god. Det kan jeg godt lide. Men Tom Yum, den der både findes i rød og sølv. Jeg kan rigtig godt lide anden. Og nogle kyllingnudler kan jeg også godt lide. Nogle, ikke alle. Jeg synes ikke, Yum Yum begynder at blive så gode igen. Jeg kan rigtig godt lide en, der faktisk er i Rema 1000. Den er rigtig god. Deres kylling, den smager helvede sted. Nej, den er helt vildt god. Rema 1000 så helt vildt godt. Skal vi slås om det? Ja. Og jeg kan også rigtig godt lide, jeg kunne lide anden. Og så kan jeg også godt lide Yum Yums, den der vegetar, den i en grøn pakke. Den der grøntsags. Den har rigtig smagt. Den kan jeg rigtig godt lide den. Den og så anden, de to kan jeg godt lide. De er lækre. Så kan vi også sige lidt andet fremover her, og der har vi... Jojo's! Jojo's? Igen. Og den er næsten så fyldt, den næsten ikke kan lukke. Ja, man kan direkte se med så i baggrunden. Vi fik en del der. Og nu kommer jeg også til at kommentere det, fordi at vi har nemlig fået selvfølgelig en del, der gerne vil have svar og sådan noget. Ja. Og vi har faktisk fået 4 t-shirts. Eller sådan noget. Helt utroligt. Det er mega nice, så vi håber, at vi kan tegne på dem ordentligt, og at det bliver tilfredsstillende for jer, den t-shirt, jeg sendte os. Ja, jeg håber i hvert fald, at I gør jer glade. Faktisk, nu når vi sidder og snakker om svarkuverter, vi har snakket, skal vi fortælle om det, vi havde snakket om at gøre med hensyn til svar og sådan noget der? Lad os fortælle det, efter vi faktisk har gjort det. Lad os det. Ja. Så ved I bare, at vi har måske noget i tankerne med det. Ja. Okay, hvad skal jeg tage frem til den næste svisk, synes du? Jeg synes, du skal tage den der kæmpe klump op. Ja, for den har vi haft det lidt sjovt med. Den der. Den er så klam og ulækker, at jeg bare ikke kunne lade være med at så vise den til min bror. Og den er bare, og det var det der med, at så begyndte vi sådan at drille lidt hinanden med den, og så sådan smide den på jorden og sådan. Det var lidt sjovt. Så ja, altså den er jo gigantisk. Den er klamme. Og det værste er, at den har sådan en mærkelig ulækker sådan... Så gummi noget, det vil sige. Ja, den er virkelig ulækker, men den er også meget sjov at drille andre med. Så ja, den har vi haft det lidt sjovt med. Ja, og det sjove er, så kommer jeg ind i køkkenet, så kaster jeg ned for min fødder. Jeg var sådan, jeg sparker bare til den. Det var ikke meningen, vi skulle give dig en chance. Jeg sparker bare til den. Det var sådan, ja. Og, ved du hvad? Der er en ting, jeg kan sige allerede nu, vi kommer ikke til at læse mange fodboldkort, fordi vi har fået 2 fucking stakke af dem. Og de er stakke, de er så store. Også den her mappe med diverse fodboldkort og
bilkort og alt muligt, motorcykelkort, dinosaurkort, what the fuck? Bakugan stuff. Der var rigtig meget forskelligt i den her map her. Den er rigtig nice, den skal vi, vi kommer nok til at tømme den for fodboldkort og lægge Pokémon-kort i stedet for i. Alle de her pæne Pokémon-kort og sådan noget kommer vi nok til at erstatte med det, men... Men ja, ikke også, hvor stor den er. Det værste er, det er ikke alle fodboldkort. Lad os bare sige, vi fik den her bunke i den her, den her æske. Og jeg tænker bare, det var så sjovt. Fuck yes, den er fyldt med Pokémon-kort. Jeg tager den elastikken af, fodboldkort, hele lortet. Ja, der var en, der faktisk trollede med vilje. Og så havde personen også pakket en pakke ind i sådan en æske. Og så stod der, at der ville være fyldt med Ask Me i den. Så pakker han så op, så er der en masse tomme papirer. Og så pakker jeg sådan en lille æske op igen. Så er der sådan en tændstikkepak. Og jeg tænker, at Ask Me er der, ikke? Og så står så er der faktisk en Ask Me. Så står der, kan I godt lide at blive trolled? Eller sådan noget. Så han har bare pakket en masse ting sammen, og man bare forventer Ask Me. Og han har bare elsket at trolle os med det. Og det værste med det her, det her Pokémon-kort er fake. Nå, det gør det ikke bedre. Det er et fake Pokémon-kort der. Ja, det er fake. Og hvis I vil vide, hvordan man kan vide det, det er faktisk noget, jeg før tænkte mig at vise lidt. Har vi nogensinde vist, hvordan man kan se det, om det er fake? Fordi det er faktisk sjovt, hvor mange vi får, der er fake. Det er helt utroligt. Kan du bare tage et energikort? Jeg tager et grimme energikort. Jeg har set det, der er pis fucking grimt. Har vi ikke et andet Pokémon-kort, der er mega smadret fra starten af? Den skal godt blive lavet energikort. Den må du ikke. Nå, ikke den. Nå, nu kan I også lige få lov til at se lidt af det her, imens I lige finder. Jeg finder lige et offer. Vi skal have et ægte offer. Et, som vi faktisk skal rive i stykker. Ja, eller man kan godt se det faktisk uden at ødelægge det, men det er den bedste måde, så ved det den 100% real. Mhm. Ja, der er nogen, jeg er ikke helt sikker på, hvor ægte de er. Okay. Den der er det fake, er den ikke det? Ja, den er fake. Hvorfor har vi den i listen? Godt fundet. Og det er fordi, man kan se noget, okay. Hvor er det der offer, jeg havde fundet før? Jeg havde fundet en... Ja, den der er ægte. Den er jo blå. Ja, ja, det er ægte. Nå. Du kan bare tage... Den er så grim. Det er e-reader-serien, det er de må jeg gøre det? Okay. Vi ser en ting, der er en måde at fortælle på. Det her kort er ægte. Det er fordi, jeg ved ikke, om man kan se det, jeg kan ikke fokusere på det. Men hvis man kigger mod det op i solen, så er der en sort streg imellem to hvide streger på siden. Det er den ægte type. Prøv at rive nord. Bemærk, der det er det faktisk meget tydeligt. Bemærk, hvordan der er det her mørke papir midt i det. Det er det, de ægte har. Det der. Det er det, de ægte har. Sammenlignet med det her, som er kridhvid. Og det sjove er, at den her bagside er faktisk ret pæn. Men hvis I ser, det her, det er en ægtes... Eller det er ikke den der. Det her er en ægtes bagside. Den her er meget tydelig fake, en helt anden farve. Og det er sådan noget billigt lortpapir der. Det er sådan, man kan finde ud af, om Pokémon-kort er fake. Det er lige den der sorte streg, der... Sådan er placeret. Og man kan nogle gange godt se det, uden at skulle drive den over. Og jeg kan se, at min kamera skal strøm. Ja. Prøv at se, om du kan finde flere fakes. Okay. Og det er også mega sjovt. Det er også ret sjovt faktisk at kigge på nogle gange. Ja, bare ikke sådan, at I sidder og river alle jeres kort over. Fordi det er sådan lidt synd, hvis I så ender med kun at have et kort tilbage, hvis altså, I lige har købt en pakke eller noget. Riv over-metoden er ikke den bedste metode at finde ud af, om det er fake. Men det er, fordi... det er en af de mest endelige metoder, fordi der er ikke nogen, der rigtig faker det der inde i midten. Ja. Så der er altså sådan noget pap eller sådan. Sådan der, så kom der lige strømme, det gælder. Men man plejer også godt at kunne se det på bagsiden, om de er fake, eller om skriften er for lille, eller sådan nogle andre små ting. Ja. Nå, det... Du plejer til at kunne se det bare ved at slice dem igennem sådan her. Ja, og så lige se, den der lige skiller sig ud. Den der. Der fandt jeg en fake. Er den der? Er den ikke også? I en helt anden farve. Er det det? Er den ikke? Jeg tror, den her er ægte, sis. Nej. What? Har du overvejet dens tal nede i hjørnet? Den er jo helt
helt væk. De kunne ikke have printet den ordentligt. Ja, okay, vi har fundet et par fake her. Jeg tror, jeg fandt et par fake her. Den her, den tør jeg godt gøre det med. Fake. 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 Og fake. Så nemt kan man faktisk finde ud af, om der var fake kort i ens pummelkortbunke. Ja, der fandt vi allerede ud af, at der var en del fake der. Det var ja, det, værste, det var bare lige at gå igennem. Jeg tror, at jeg gik igennem den bunke, jeg har det hjemme, så det var holy fuck. Finder mange fakes, den er så stadig ikke tvivl om. Men den her postbox handler ikke om Pokémon. Fake Pokémon-kort og sådan noget der. Det så vi springer bare videre til de andre spændende ting, vi har fået. Det er ikke det sidste i bunken. Der er sådan jeg har ikke lige tænkt over, at der var så mange. Der er lidt flere Pokémon-kort der. Men ja, vi har i hvert fald fået... Og så har vi også fået nogle... Der er sådan nogle Pokémon-kort-punkter. De ser så hardcore ud. Der er en Charizard Level X, der er en Dorsing Machine, der faktisk stadigvæk er en af de kort, man kan spille med den dag i dag. Så har vi også et Kyogre og Groudon Legend. Den tror jeg snart var et fake, der var printet forkert. Det er det sjove af det endda. Det her kort her, i den bunke vi fik, var der 5 af dem her. Af den her type her. Og 4 af dem var fake, og den her ægte. Ja. Og den er ægte, det kan du se på den. Jeg vil ikke rive den over, den her, lad os sige det. Men det er det sjove af det. Det er så underligt. Nå. Jeg har aldrig set den før. Lad os se. Okay, så kan vi lige vise en ting. Ja, lad os lige vise vores Romatomses Marabu-afdeling. Jeg elsker Nuga Marabu. Det er så godt. Jeg elsker og det værste, alt andet Marabu. Det værste, det er sådan noget, jeg vil ikke købe det her, fordi jeg æder hele pladen på en dag. Jeg kan ikke holde mig fra den, når jeg først åbner den. Og det er sådan, vi har en del her. Marabu opleves mig også virkelig godt. Det er godt. Og noget sjovt er, vi har faktisk for første gang fået Marabu Cookies. Jeg har aldrig nogensinde smagt de her før, så dem glæder jeg mig til at smage. Ja, jeg har hele tiden overvejet at købe dem, men jeg har bare ikke kunnet tage mig sammen til jeg det. Jeg mener, jeg har købt dem før. Vi har før købt dem. Det var på tilbud på et tidspunkt, da vi var på ferie eller sådan noget, der var det simpelthen til en 10'er, og der købte vi sådan en pakke, og det smagte faktisk rigtig godt. Jamen det er også det. Jeg har altid ønsket mig at smage den, men altså, nu har jeg det minder meget om Rainbow Cookies. Men det er sjovt, at jeg tænker bare, med dime. Det lyder da lækkert. Det lyder lidt, Men jeg vil sige, det glæder jeg mig til. Vi har fået en del Marabu. Altid. Hver gang. Det får vi altid. Der sparer virkelig... Vi kan jo slet ikke Marabu længere, fordi vi får så meget, at vi kan ikke nå at spise det næsten. Nej, det kan man egentlig ikke. Så vi giver det også nogle gange sådan lidt væk og sådan, fordi vi har så meget. Men det er nice. Så har vi også fået nogle snøre. De er så lækre. Jeg ved ikke, om I også måske kan huske, men man lavede jo altid konkurrence i skolen om de her snørebånd. Det der, hvor man skulle spise dem hurtigst. Ja. De var så sjove. Jeg kan rigtig godt lide de her snørebånd. Så der kom sådan en Milka-æg. Jeg var bare sådan, jeg troede lige, det var et Nuka-æg i starten. Så blev jeg mega excited. Men de smager rigtig godt alligevel. Jeg har spist en af dem. Så har vi en Mauam-stang, som jeg ikke har set før. Jeg har aldrig set den form før. Ja, en Twix. Jeg har aldrig set den form før. Med mindre den, det virkelig var et virkelig kreativt at bare rulle en flad eller sådan noget. Og sat flere papirer sammen og sådan noget. Ja. Så har du to de her mysli-bar. De der er fucking lækre, de der jordbær-mysli-bar. Jamen, jeg har også hørt, at de skulle være ret gode. De er rigtig gode. Og så tænker jeg lidt, hvad er det her, mand? Hvis vi kan vide, at vi skulle pakke den op... Det værste er, som Rita fik også en, og i hendes lå der den der marineblå... Ja, der lå faktisk den her neglelak i. Jeg kom til at åbne mit uheld, det var så ikke lige mening. Men, vi har ikke set men, men I kan jo se, jeg har det allerede på nu. Altså, jeg elsker at tage neglelak på, som jeg får fra jer. Åh! Hvad så? Åh, du får noget, du elsker. Åh, det ser nice ud! Du elsker sten. Fuck, hvor det er nice. Så ser de fire helt firkantede og sådan noget. Ja. Jeg kan lide sådan en høj. Ja, du var sådan... Ej. Det ligner sådan nogle bolcher, man kan spise. Ja, prøv lige at se den farve. Prøv lige at se, hvor glatte og blanke de er. Ej, hvor det er nice, de stinker. De er virkelig flotte. De er fucking nice. Jeg har helt mange lægte nu. Om du har... Ej, de er flotte, dem her. Au. Så der fik vi i hvert fald noget, vi blev glade for. Jeg fik sådan en excited note der. Jeg har simpelthen bemærket, at jeg begynder at få meget neglelak lige for tid, fordi jeg tager det altid på, hver gang jeg får det. Det er sådan en mega flot farve. Nå ja, der er faktisk en Pokémon-kort her, jeg lige har glemt, og det var ikke kun normale Pokémon-kort. Vi har også fået et kawaii numse Pokémon-kort. Vi har fået det fedeste Pokémon-kort ever. Og vil I høre, hvad beskrivelsen er for den her kawaii numse, det er, nu skal I høre.
Kawaii Numse kan skyde med Butt Power, som skyder 1000 HP, og så er den overpowered. Det er en græs, eller en gas-type, eller sådan noget. Jeg tager faktisk en gas-type. Og den er altid glad. Den er så sød. Se, den er altid glad. Det er det fedeste Pokémon, vi nogensinde har fået. Det var lidt nice. Åh, yeah. Der var nogle tegninger, vi er ved at glemme. Dem herovre. Comicsene. Ej, det skal vi også have med. De er også vildt fede. Skal vi lige nævne. Jeg har nogle klistermærker. De er mega nice. De er også lidt kreative lavet. Det er Lady, der sover. Det er som Rita, der tegner. Og mig, som der spiller. Og det er sådan nogle klistermærker, jeg fik. Det er mega nice. Det tænkte jeg også, det var ret sjovt at få sådan nogle der. Fordi det var sådan, det vi skriver bare en på et billede. Ja, de passer rigtig godt til os. Ja. Pas på, de grører ned. Ja, det prøver jeg. Og så er der også nogle Quarks og nogle Airmentor-skum. Vi har også en anden pop. Den her var du her. Det var hun og sådan et, hende gav os det sådan et. Jeg skal prøve at smage dem, de smager rigtig godt. Lad os bare sige, jeg tog min mund, ikke? De smagte sådan nice. Men da man prøvede at tygge dem, så tænker jeg bare, er jeg blevet pranket, eller er det her, hvad kan man sige, er det her en slags kridtsten, som der er blevet rullet en lille smule citron eller sådan noget? Men nej, det er skam med sådan små bolsjer. Det smager faktisk rigtig godt. Det giver sådan nogle pulversten eller marings eller sådan noget. Hold kæft, de er hårde. Hvis du prøver at knække med tænderne, kunne du så godt kunne tage tandlægen med det samme. Vi fik også en anden af de der popping ting. Jo. Hvor? Skal vi ikke så? Nå, her! Der er en cola også! Ja, vi fik to! Og dem elsker du! Du var helt fascineret af den der, hvor du åbnede dem op. Jeg kan godt lide sådan nogle her. Ja, det kan du. Det går nok lettet. Åh, er der sådan noget gummi eller plastik noget? Så kan man kombinere dem. Ja. Jeg kan godt vide, hvor de kommer fra, dem her. Men dem får du det i hvert fald rigtig sjovt med. Den sidste titel? Den lå rundt om den her, så den faldt af. Okay. Det er nice. Ja. Og så har vi også fået et perleplade her. Så har vi fået et hjerte og en pickaxe. En axe, hold op. Lige nu der ligner det, at der står sådan her, synes. Det ligner, der står sådan love sword. Ja, love sword. Ja, tårneskjold er også blevet lidt fans her. Ja, jeg synes, det var lidt sjovt, at det var blevet tegnet på tårneskjold. Ja, det er sådan lidt sej. Er det virkelig de eneste tændstikker, der findes? Det ved jeg ikke, men det er ret populært. Vi har fået mig og Sonic, Olympic Winter Games fik vi til DS. Det er godt, at den virker. Altså, det er da ret fedt, at vi har fået så direkte i et spil. Det er godt, at den virker, for vi fik engang New Super Mario Bros., så den virker ikke. Nå, jamen, det kan du altid finde ud af noget. Hvad var New York? Ja, vi fik også en New York, det var også ret nice. What the fuck? Jeg var ved at rive ledningen ud af væggen. Det havde jeg allerede gjort, så den lå sådan halvt i. Jo. Sæbedyr. Og de var så mega meget op at køre på et tidspunkt, man kunne få dem over alt. Jeg elsker de der sæbedyr, jeg sådan sidder og pille ved dem på et tidspunkt. Så, og så har vi også Mars som Ritter som Lego-mand. Ja. Lego-kvinde. Det er også to. Og jeg har en økse, fordi jeg er meget farlig, og som Ritter er bare en stok, fordi... Nå, okay. Fordi hun er gammel. Nå. Du er ældre! Nej. Jo. Og så kan vi straffe med det skærk, som du. Det der er en af de sjoveste pakker ting, vi har fået. Hey, hvad er det for en bunden? Det er en kuglepen. Hvad er det blevet bunden? Jeg kan ikke finde bunden. Nå, hvad? Tak. Men det er nok en sjov, sådan, man kan snakke. Ja, den har sådan en, jeg vil vise. Hemmeligheden er Hansens air-popping-funktion. Det er sådan en fucking pop-chef. Boop. Men det er sådan, den her havde vi da også rigtig sjovt med. Det er sådan, nu kan jeg så undre mig lidt over, hvor får I sådan nogle ting fra? Det undrer mig virkelig over. Ja, jeg kan godt finde sådan en Amazon-blad. Jeg må sige Amazon-blad. Amazon. Men sådan, den er altså virkelig fed. Bare sidde på en folk med den i timerne. Ja, der er noget tid til, at det sker igen. Ja. Jeg har fundet sådan et øje. Og en tank, som jeg ikke rigtig forstår. De ser ulækkert, de der øjne. Sådan en skildpadde.
med et underligt ansigt, og så trykker man på den, og så får man et tilfældigt tal. I don't get it. Den forstår jeg ikke helt, den skildpadde. Jeg forstår ikke overhovedet. Vi har også fået det mest mindfuck brev, jeg nogensinde har fået, og jeg er virkelig... Vi blev så skræmt over det der brev. Jeg håber virkelig, at der er en af jer derude, der har en frankeringsmaskine, og så har I svindlet med datoen. Jeg håber det virkelig, fordi ellers så er det her skræmmende direkte. Ja, jeg tænker bare sådan, at den er kommet fra fortiden eller sådan noget. Dette brev er sendt den 3.12.2012. Vi siger er det jeg postbox der? Ja. Nej. I 2012? Nej, ikke i 2012. I slutningen af 2012 havde jeg et postbox der. Vi havde i hvert fald ikke på Robin Samse. Nej, ikke Robin Samse, men det er skrevet Torben Kaja. Lad os bare sige, vi gentager igen. 2012. Men. Havde jeg postbox på det tidspunkt? Nej. I 2012? Jeg har virkelig lyst til at finde ud af det. Jeg tror ikke, du havde 2012. Jeg tror, det begyndte i 13. To the rescue! Men du skal jo forklare det. Købte jeg det i 2013? Eller var det ikke i 2012? Jeg tror også, det er starten af 2013. Jeg har fornyet det én gang med et år, og det var i september, jeg startede. Det kunne faktisk godt være 2012, jeg startede. Men det skal jo fortælle pointen! Men, pointen er, der står 2012 på, ikke? Og, ved du, der står i brevet? Det er snart 2 år siden, at dette brev blev sendt. Hilsen Rita Anton. Det er fucking uhyggeligt! Og hvis det her ikke er svindel, og hvis det rent faktisk er sendt for 2 år siden, så synes jeg, det er fucking skræmmende, eller det her, det står. Det er snart 2 år siden, det brev blev sendt. Er det sådan, folkens? Er der en af jer, der har sådan en tidsmaskine hjemme hos jer, eller sådan noget? Jeg kan godt vide, om jeg havde postbox på det tidspunkt, fordi det ville jo ligesom bekræfte eller afkræfte, at det kunne så gøre. Er der så stadig nogen af jer, der har en tidsmaskine? Eller nogen af jer, der har en frankeringsmaskine, hvor I lige har slået datoen bagud? Nej, nice, hvis det findes ikke, det gør tidsmaskiner. Men det er stadigvæk fucked up mærkeligt, det der. Ja. Tidsmaskiner findes. Hvor? Oh. Ja. Men det er stadigvæk underligt, det der. Det er mega mindfuck. Det kan godt være, at en, der har genbrugt den kuvert eller sådan noget. Man kan altid fjerne det klistermærke der, altså lige se. Oh. Må jeg ikke gøre det? Det er mig, der sagde det. Prøv det. Jeg har første ret. Så har vi også nogle... Vi har også Esbjørn og Umbreon her. Og Piplop. Piplop. Og lidt mønter. En 10 i et eller andet... Pybiak. En... En 7 kroner? Nej, 1 krone for en 7 kroner. En 7 kroner? Vi har 7 kroner som mønt. En 20 cent euro. Et eller andet spillemærke. 25 spillemærke. En løses ikke. Det lyder godt. Okay, det her er skræmmende. Automaten, ikke? Fisk. Ja. Det er skræmmende. Der er tomt under. Jeg kan godt vide, om den virkelig er så gammel, men jeg regner ikke med det. Ej. Ingenting står på den. Jeg kan stadig godt vide, om den er så gammel. Men det er godt nok uhyggeligt. Og nu kan vi se nogle comics, som der er en, jeg har tegnet. Den er mega nice. Den her comic, det er comics, som er mega nice her. Det er det, der tegner comics, og de her comics er lavet ud fra vores livestreams. Dengang vi lavede sammen med Husum, hvor vi lavede Take It Livestream. Det er mega nice, at jeg lavede comics ud af det. Så det er i minen, der er som rigtig sådan en beef. Og hun vil spørge sådan, hvorfor er det så varmt, det er fordi den står over en ovn. Og jeg er i gang med fuld gang med at mine, og jeg er jo fuldt optaget at gøre det. Så hun må sige, hey, nu var Robin er væk, så må jeg sige, at du skal... At du skal være min kæreste eller sådan noget. Og så som du så bare sådan, huh? Og jeg løber ind til en creeper, og jeg var sådan, hello, siger creeperen. Og så bliver jeg lidt sur og dræber creeperen, og begynder at slå Husum ihjel. Og begynder at kæmpe mod ham, og så finder som ridder til en mineskagt, og finder diamanter, og griner også, der har været oppe at slås. Og så bagefter så sidder hun på stranden, og har en diamond, og kød, og luksus og det hele. Så det ender vist lykkeligt for mig. Ja. Der er så mega nice her.
Så bagenden, den er sådan, tænk it. Nu kan du så se vores figurer. Eventyr om Sami. Tak for at se med, folkens. Og Robin, som Ritter og Husa, så spiller tænk it. Det er mega nice. Så også den kawaii numse tegning der er fucking epic. Ja, den er mega sød. Så den må nok være baseret på vores livestream, vi havde for lang tid siden. Har vi en lille en mere her? Den sidste, bare rolig. Det skal ikke, det er ikke så mange. Det er, hvor vi så spiller Tekket, og det er ved vores hus. Og hvis I bemærker, det er regnbuehuset, vi lavede. Og der bliver huset jagtet af en creeper. Det gjorde mig meget, løb direkte ind i huset. Og jeg står åbenbart og elsker en ko. Det er ikke lige rigtigt. Og koen også bare sådan, ikke hvad fanden. Så skal jeg fange en fisk og sådan noget. Og knyttefinger fanger fisk. Og jeg står bare skændes med, vi står bare skændes med huset på en sådan, at han har smadret huset. Og og du bare sådan, og som Ritter bare mega ked af, at vi ikke gider at høre efter, fordi du har fanget en fisk. Jeg er sur. Og fiske! Og så tager hun med sin fiskestang, og så fat i mig, og hiver mig ind mod stranden. Ja, mod den firkantede sol. Og der er også sådan en fin tegning bagpå. Det er mega nice, det kunne vi godt lide, det var rigtig sødt. Og så har personen også tegnet sin tegning, som vi synes var virkelig sådan, shit. Den er så sød. Den er fucking nice. Det er sådan en luksusnumse. Det er prinsesse Bud. Prinsesse Buddha. Eller sådan noget. Buddha. Det er Lærke på 11 år, der har tegnet alle de her tegninger. De er mega nice. Den her var vi lidt overrasket over at se. Den var altså ret godt lavet. Den er rigtig sød. Nu begynder vi faktisk at nærme os slutningen på tingene. Hold op. Vi har en sidste ting her. Det er et eller andet sådan noget. Det er glow sticks. Fishing light. Så stod flashing light. Ja. Oh. Fishing. Nej, du må ikke få. Må jeg få en af dem? Der er to. Nej. I. Der er to i. Der er faktisk. Der er to i. Må jeg få? Men hvad får du til, at du må få? Jamen, det er fordi, at jeg gav dig is. Må jeg godt få? Du har været godt nok svært ved at. Du må godt jeg nok godt få is? Du har så svært ved at så sige ja til, at jeg måtte få is. Du er ikke også kunne tække dig. Nå. Ja. Så prøv så. Det er glow sticks. Skal vi smage dem? Åh, nej! Kom jeg til? Ej, svisk. Oh. Så du skal ikke lægge den på bordet. Så hvis du bliver til en Teenage Mutant Ninja Turtle. Åh, oh, nej. Nu bliver du til en Teenage Mutant Ninja Turtle. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Det er sådan ikke mega. Svisk, svisk, det piller ved dig. Er det ikke mega farligt sådan noget? Åh, oh, fuck, nu ligger det på mig. Og så er jeg blevet selvlysende. Åh, det, oh, det svier! Ja, det svier! Er det ikke farligt? Ikke så slemt. B&B. Sådan der, så er det væk. Det er det gode ved det her. Det er, at det er selvlysende. Og hvis du lader være med at tænde lyset på badeværelset, så kan du jo se, om du har fået vasket af. Ligesom jeg har noget, for det begynder så at svige på mine fingre. Men ja, jeg har faktisk aldrig rørt det der glow-snask før. Heldigvis er der ikke så meget i det. Nej, heldigvis. Ikke så jeg gider have den tredje arm eller sådan noget. Ja, jeg vil i hvert fald ikke anbefale, at I begynder at æde det. Så bliver småen selvlysende. No, det er landet på kawaii bult. Okay, den lyser faktisk under. Den tager en lille smule. Ja, det gør. Ja, den kan lige kawaii bult, du. Den er blevet selvlysende. Åh. Rest in bult. Synes, du kunne bare ikke gøre det ordentligt, hva'? Jeg tror ikke, det var så svag. Jeg tror ikke, det var så svært. Det vidste jeg ikke. Jeg har aldrig haft svært ved at så tænde glow sticks. Ja, heller ikke, men de var bare ret besværligt her. Ja, men jeg kan mega godt lide glow sticks, de er mega nice. Ja, ikke? Man kan få de der til tier, eller i tier. Ja, de der mega lange nogle, de er mega nice. Ja. Men ja, folkens. Vi skal faktisk til at sige rigtig mange tak. Allerede? Skal vi ikke det? Mangler vi ikke mere? Hvad mangler vi? Har vi ikke en fin elastikbold? Nå ja, det har vi sgu da. Ja. Det er rigtigt. Vi har den der. Ja, vi mangler lige at vise det her. Den er altså lidt hardcore. Vi har en elastikbold, og den her elastikbold, den går han her med. Han har sagt, dø, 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 dø. Den er sådan en gyldig. Så ja. Elastikbold er sej. Jeg undrer mig bare lidt over, hvordan man starter med at lave det. Jeg vil lige sige det samme. Jeg ved ikke, hvordan de begynder med en elastikbold. Ja, jeg fatter det heller ikke. Det er mega underligt. Ja. Men ja, vi vil også bare sige
Jeg tror, vi skal sige rigtig mange tak for, I, for alt det, I har sendt. Fordi vi har været glade for at pakke alt det op og, og se på alt det, der I har sendt. Og alle, de, og alle de venlige breve, der har været op. Alle de søde breve og super søde pakker. Yes. Og så vil jeg også gerne sige rigtig, rigtig mange tak for alt det, I har sendt. Yes. Det hele har været så fedt. Så ja, vi vil gerne sige rigtig mange tak for alt det, I har sendt. Au, au, au. Du prøver at dræbe mig. Ja, I gjorde. Og ja, vi vil også bare sige rigtig mange tak for alt jer derude, der så med. Ja. Yes. Og husk, hvis I vil sende til vores postbox, så kan I, så kan I bare sende til... Så er det faktisk åben på postbox igen. Ja, så I kan bare sende til Robin Samse, postbox 20, 66 Tjertens. Men inden da, så husk lige at tjekke vores Facebook-page i det hele taget. Tjek vores Facebook-page. Husk at like vores Facebook-page. Det er en rigtig, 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 rigtig god idé. For der, der kommer der mange nyheder om det, seriøse ting og sådan noget. Ja, det er der, I meget nemt får nye informationer fra os. Og får god indflydelse på kanalen. Ja. Så der vil vi anbefale, at I går ind lige og tager en glukker. Og, glukker. Bare lige kigger. Og, fordi så kan I lige tjekke, om hvis du for eksempel vi kommer på til en periode, hvor vi ikke modtager pakker og sådan noget. Og selvom jeg har fået bilen nu, så det er ikke så svært med det længere. Og husk ikke at sende os kæmpe kasser med ubrugelig skrald, som kunne... Ja, ja, selvfølgelig. Lad være med bare at dump jeres skraldespand ned i en kasse og sende os til det. Fordi ja. I skal tænke på, vil I selv blive glade, hvis I modtog det? Og det er sådan, sådan det, som I sådan skal huske. Men ja, ellers vil vi bare sige rigtig mange tak for smad. Ja. Og ja, tak til alle jeres pakker. Det er rigtig, rigtig fedt at pakke op som altid. Mm-hmm. Så ja, bye bye. Bye.